Ja, goddag og velkommen her til pressemødet i Sjøtministeriet. Tusind tak, fordi I vil komme med så kort varsel. Som I alle sammen ved, så er det en alvorlig tid, vi lever i. Der er krig i Europa på andet år, og der er ildsvind i de danske farvande. Og vi mangler hænder i velfærdsstaten. Jeg tror godt, vi kan blive enige om alle sammen, at de sande ofre, det er europaparlamentarikere, der ikke automatisk bliver indstillet til ordner og medaljer af kongehuset. Det er jo, skal vi huske på, alle sammen rigtige mennesker, der lever i, hvad jeg vil kalde et umenneskeligt helvede. Derfor vil vi fra regeringens side sætte uanede mængder ressourcer ind på, for det her problem løb. Ja, BT, det er et godt spørgsmål. Oprindeligt så uddelte man jo ordner til riddere, altså rigtige riddere, som forsvarede nationen på slagmarken. Men det er jo noget, man ligesom har sænket kravene til gennem tiden. Først så holdt man op med at give det til rigtige riddere, så blev det bare til herrefolk, så blev det til ministre, så blev det til alle politikere, der per automatik fik det. Og vi ser umiddelbart tronskiftet nu som en glimrende mulighed for at sænke baren endnu lavere, så det også gælder europaparlamentarikere, eller folk, der bare pendler i det hele taget. Ja, jamen det er rigtigt. Det er rigtigt. Der er mange mennesker i Danmark, der ligesom også gør en stor indsats for fællesskabet og for samfundet, som ikke per automatik får medaljer og ordner af kongehuset. Men man kan sige, at vi kan ikke give det til alle jo. Hvis alle fik en medalje, så ville det jo devaluere værdien. Og kunne man for eksempel forestille sig, at skolelærere og læger og pædagoger fik de samme hædersanvisninger som departementschefer og ministre? Det tror jeg ikke. Jeg skulle også have det samme i løn eller hvad. Men det er et sjovt spørgsmål. Der skal jeg lige forstå, hvad det er, du siger. At skulle kongehuset uddele medaljerne ud fra indsats i stedet for per automatik? Det kan du ikke selv høre, hvor latterligt det lyder. Så der er jo mange af dem, der traditionelt set får medaljerne, der slet ikke vil være i spil lige pludselig. Hvis jeg lige må tale færdigt. Det er rigtigt, at en soldat, der har reddet en kammerat og risikeret sit eget liv under en skudveksling, kan få en hædersanvisning af kongehuset. Men jeg kan ikke se, hvordan det skulle være anderledes, end at sidde 15 år nede i snapseting og undergrave velfærdsstaten. Nej. Jeg vil lige stille spørgsmålstegn ved, om den soldat faktisk fortjener den medalje. For hvis du tænker over det, så kan soldaten jo ikke risikere sit eget liv og redde en kammerat, hvis ikke politikerne til at starte med havde sendt soldaten i krig. Det er jo teknisk set politikernes medalje, de får. Kan der være sygeplejersker, der har gjort en ekstraordinær indsats? Ja, men det kan de jo kun, fordi vi som politikere har undergravet sundhedsvæsenet og skabt den situation, der gør, at det er påkrævet, at de laver den ekstra indsats. Nej, vi tager ikke flere spørgsmål. Det er for latterligt der. Det gider jeg slet ikke være med til. Det er vedtaget. Der kommer til at stå en automat på Christiansborg med medaljerne i, så man bare kan trække den, når man går ind ad døren, og sådan bliver det.